nok, hvor vi tager overtryk og laver undersøgelser og tilretter de færdige proteser. Her er der nogle eksempler på forskellige protesetyper, som vi fremstiller. Vi har her på klinikken forskellige undersøgelsessæt og aftryksskærer, som vi bruger til vores patientbehandling. Det var det, jeg havde her fra klinikken. Nu vil jeg vise jer et undervisningslokale, som det ofte ser ud her på tandlægeskolen. Det er et typisk lokale her på skolen, hvor vi har al vores teoretiske undervisning. Her på laboratoriet, der laver vi al vores patientarbejde, alt det, der skal i munden på patienten. Lige nu sidder jeg i gang med en tandopstilling. Det her, det er dog en øvelsesopgave, som jeg laver indimellem mine patienter for at blive endnu bedre. Som klinisk tandtekniker er der også en masse digitalt arbejde. Her står jeg f.eks. med en intraoral scanner, så man kan scanne patientens mund i stedet for at tage aftryk og få det lagt ind på computeren. Når vi har scannet patientens mund, kan vi få det lagt ind på computeren, hvor vi kan designe proteser i et softwareprogram, for derefter at 3D-printe det på en printerstation. Tak fordi I så med. Jeg håber at se en masse nye kliniske tandteknikere studerende til næste år.